Velkommen til vores chili challenge. Her i dag, der gælder det om at ramme overlæggeren. Hvis man ikke rammer overlæggeren, så er der sgu chili. Chili til altan! Chili til altan! Chili til altan! Fuck dig. Nej. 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 Det er åndelig, jeg ramte overlæggeren lige før. Nej. Ja. Som I så før, så var der ingen af os, der ramte den der skide beton fucking overlægger. Det var faktisk lidt ringe af os. Det var faktisk lidt ringe. Der var faktisk ret lort. Hallo, Lige inden der ramte jeg den 2 gange i streg. Ja, det var faktisk ikke nok, men jeg ramte den også inden. En gang. Hallo, Karl, prøv lige at lugte til den der. Det er faktisk ikke så... Nej, så stærkt kan den ikke være. Vi har 2 glas mælk herovre. Vi skal en af dem. Woo! Okay, skal vi gøre det? Jeg ved ikke, om man tør. Det ved jeg heller ikke. Okay. Jeg ved ikke. 3... Tager vi det hele på en mundfuld? Vi tager det hele på en mundfuld, også selvom vi skal skide i morgen. 3... Jeg skal give en lidt mælk herovre. Holy shit. Like and share det ud, mand. 3, 2, 1. Jeg spiller ikke ud. Jeg har ikke nogen pussy. Ej, den er ikke engang stærk. Jeg skal ud og brække mig. Hvad skal jeg gøre? Jeg skal brække. Skræt med det. Jeg skal aldrig til det igen. Den der mælk føles fucking sød. Jeg tror, jeg bruger med mig. Jeg har mere mælk. Tak fordi I så med. Husk at like, subscribe. Og del. Vi ses.